Spanien er i økonomisk krise. I år 2012 havde Spanien en arbejdsløshed på 24,8% og herunder en ungdomsarbejdsløshed på 52,8%. I år 2016 er antallet steget. Det er nu det højeste i Europa. Spanien har store underskud på budgetterne. Den spanske banksektor har brug for hjælp. Statskassen har ingen penge. Befolkningen strejker og har ikke råd til at betale husleje. Samtidig er Spanien det land i EU, der modtager flest immigranter fra Afrika, hvilket er et problem, da der intet arbejde eller hjælp er til dem. Udover at Spanien i dag står i en ubegribelig situation, har det ikke altid været sådan. Spanien har været den største stormagt, hvor mange kulturer har blandet sig i Andalusien og skabt en smuk verden med flot arkitektur. Hej folket, vi er i Granada. Granada er byen, hvor den store borg Alhambra ligger. I Granada er der bygget en katedral og et kapel til kong Ferdinand II og dronning Isabella I, som herskede over Spanien og gjorde hele Spanien kristent. Byen Granada og Alhambra var det sidste sted, hvor muslimerne hørte til, inden de i 1492 overgav sig til kongen og blev kristne. Hej, vi er her i Granada, Alhambra, og Alhambra på arabisk betyder det røde slot. Alhambra blev bygget mellem 1248 og 1354. Under denne periode var det den muslimske kalifat, der herskede over Spanien. Oprindeligt lå der et fort tilbage fra romertiden i år 89. Altså har romerne regeret Spanien længere tilbage i tiden. Herskeren over Alhambra og byen Granada hed Mohammed bin al-Hamar, som byggede borgen. Araberne gik meget op i stirlige detaljer og brugte blå maling, hvis værdi var lige så høj som guld. Som I kan se her, så har vi arabisk skrift skrevet på væggen. Og det er faktisk Alhambras historie, som står skrevet på væggen. Da man i Spanien gennem mange år havde levet med en accept af forskellige trosretninger, begyndte det katolske styre nu at ville have deres land tilbage. I forbindelse med renæssancen, der udsprang i Italien i 1300-tallet, skulle man nu følge én trosretning. Kong Ferdinand og Isabella fik dette til at ske. Den katolske kirke har haft en stor og meget kraftig indflydelse på Spanien indtil den dag i dag. Der er ca. 15 km mellem Marokko og Spanien, det vil sige mellem Afrika og Europa. Selvom sejlturen fra byen Tarifa i Spanien over til Tanger i Marokko kun tog 45 minutter, er kulturen helt anderledes trods den geografiske beliggenhed. Her ses en arabisk kultur, hvor moskéer, muslimer og tonsvis af boder med sælger fylder de små gader ud. Selvom denne kultur har holdt til i Spanien og har formået at kunne leve civiliseret og i harmoni med andre, så tingene nu anderledes ud i dag. Vi står ude foran en moské i Tanger, hvor man kan se forskellen i forhold til en katedral. Vi står nu her i centrum Malaga, hvor både maurere, romere og kristne har hersket gennem tiden. Og som I kan se her i baggrunden, så har vi det romerske teater, og det er fordi, at Romeriet har erobret Spanien mellem år 0 og 500. Og det var her, at de lavede skuespil.
Vi står nu her uden foran katedralen inde i Malaga. Der her i fortiden har ligget en moské, og så da muslimerne skulle ud af byen her, så blev der bygget en katedral, lige da de var så forsvandt, som blev bygget i mellem 1500-tallet og var færdig i 1700-tallet cirka. Så det er altså ret sjovt at vide, at der er ligget en moské, som er en helt anden religion nedenunder her. Super fedt sted. Det er en blanding af renæssancen og barok-stilen. Super fint. Yes. Vi skal ind her på borgen Alcazaba, og alt efter hvem der har været magthavere har boet her i dette slot. De her fantastiske bygninger danner et fortpalads, som blev bygget af maurerne i det 11. århundrede. Det er et rigtig fantastisk eksempel på en arabisk inspireret arkitektur. Vi står her på Plaza de Armas, som er en af de 3 gårdhaver i Alcazaba. De her haver er primært inspireret af arabisk arkitektur, og her ser vi en film, som blandt andet kan symbolisere renhed i islam. Det er lidt en mini-version af Alhambra. Denne borg har en militærstrategisk placering, fordi at, som man kan se herude, så er der hav over det hele. Og på denne plan kan man se, at da bygningerne blev bygget, så var det, at der var vand helt op til murene hernede. Og det er derfor, at den gamle by er blevet bygget bag ved borgene, så borgene beskytter Malagas indbyggere. Alcazaba er bygget primært af det såkaldte limestone, som smuldrer let. Derfor har det igennem sin tid skulle ofte ombygges for at holde murene stærke. I am Badis, the Ziri King of Granada. Dette var Badis, den Ziri konge af Granada. Under hans regeringstid fra 1040-1065 blev nogle af de største ombygninger og styrkninger af fortet lavet. Derfor ser mange ham som den originale bygger af fortet. Spanien i dag præget af stor politisk korruption og arbejdsløshed. Hver 4 spanier er ledige. Arbejdsløsheden herover er den største i hele Europa. Og udover det har der også været et stort problem med immigranterne, som kommer fra Afrika, blandt andet Marokko. Og selvom Spanien i dag står i en forfærdelig situation, har det tidligere været en stormagt med kulturelle sammenstød mellem religioner og mennesker, som har budt på både godt og ondt.